Nu er jeg færdig med mine udtagninger på den her begynderjakke fra Petit Knit, og det vil altså sige, at mit bærestykke er færdigt. Og arbejdet det ser sådan her ud nu. Og nu skal vi have taget vores ærmer fra og strikke videre på kroppen. Så de her ærmemasker, de skal altså sidde og hvile på et eller andet. Og der findes alt muligt udstyr til det, men man kan også bare bruge en rest garn her, som jeg lige har trådet på en nål, og så kan maskerne altså sidde og hvile på det. Det er en god idé, at det er en anden farve, end du strikker med, så bliver det lidt nemmere at samle maskerne op igen. Af udstyr, så kan jeg altså anbefale de her maskewires, som er en super nem måde at sætte sine masker til hvile på. Det skal jeg nok også lige vise, hvordan man bruger. Men først, så skal vi altså strikke hen til de her ærmemasker, og den pind, jeg skal til at strikke nu, den er fra ret siden af. Så der strikker jeg bare ret hen til min første maskemarkør her. Så er jeg henne ved den første markør her. Den fjerner jeg. Og så har vi raglanmasken her. Og den skal altså høre til kroppens masker, så det vil sige, at den strikker jeg også. Så har jeg den næste markør her, der sidder inde i mine ærmemasker. Den fjerner jeg også. Og så er de næste masker på pinden, altså de her ærmemasker, som skal hvile. Så der er lige dem her lidt ind på min pind, så de ikke smutter nogen steder. Og så skal vi have dem her sat til hvile. Og hvis du nu har sådan en maskewire her, så skal den bare godt ind over spidsen på pinden, og så kan du bare føre dine masker ud på wiren, og så kan de sidde til hvile der. Og hvis du bruger en rest garn, skal jeg lige finde min nål her, så skal maskerne flyttes over på den her rest med en nål, så der går jeg bare ind i masken herfra og flytter dem en for en, så de kommer hen på den her rest garn. Så er jeg henne ved den næste markør her. Fjerner den lige og trækker den her pind lidt ud. Og så har jeg altså alle mine ærmemasker her. Nu trækker jeg dem lige helt ind på min rest garn. Sådan der. Tager nålen af. Og så binder jeg altså lige en knude, sådan så at den her rest ikke ryger ud, hvis jeg lige får sat mig på den eller et eller andet. Sådan der. Så har jeg altså alle mine ærmemasker siddende her til hvile. Og så skal jeg strikke videre hen på rygstykkets masker. Så jeg samler lige mit arbejde sammen igen her. Og så skal jeg starte med at lave et antal lykkeopslag. Det er igen lidt forskelligt alt efter størrelse. Men når jeg skal lave et lykkeopslag, så tager jeg fat i mit garn her. Og så drejer jeg det lige sådan her. Så den ende af garnet, der hører til nøglen, ligger her forrest. Og sætter det ind på pinden. Og strammer det let til herinde, hvor pinden har sin fulde tykkelse. Og det gentager jeg bare. Drejer det lige. Og ind på pinden. Så nu har jeg altså slået 2 masker op med lykkeopslag. Det er vigtigt, at du ikke strammer helt hårdt til. De skal sidde sådan, ligesom dine masker sidder, med en lille smule luft. Så laver jeg den tredje her. Og en til. Og du laver selvfølgelig bare det antal, du skal i den størrelse, du strikker. Sådan der. Så tager jeg fat i den anden side her, med mit rygstykke. Og strikker videre over mit rygstykke. Så jeg har den her raglanmaske her først. Fjerner den her markør. Og strikker videre over ryggen her. Og så gør jeg præcis det samme ved det næste ærme. Så er mine ærmemasker taget af her i begge sider. Hvis vi lige kigger her, begynder vi altså at kunne se, at det bliver en cardigan. Nu skal vi bare strikke videre frem og tilbage over kroppens masker. Husk at lave knappehuller, indtil at
den har den længde, den skal have, eller den længde, vi gerne vil have. Nu strikker jeg lige hen til de her lykkeopslag, så vi lige kan se, hvordan de ser ud, når vi når til dem. Og lykkeopslagene, det var jo dem, vi lavede i armhulen her, da vi tog vores ærmemasker fra. Så er jeg henne ved de her lykker her næsten der. Og det ligner jo bare sådan en lykke her, det er det egentlig også, der ligger omkring pinden. Men vi strikker dem altså bare fuldstændig ligesom når man strikker en almindelig retmaske. Sådan der. Og de kan altså godt være en lille smule svære at få fat i her på den første pind, hvor de skal strikkes. Sådan der. Så var jeg igennem alle sammen. Så nu vil jeg altså bare fortsætte med at strikke kroppen over alle masker på pinden her, ret på begge sider. Husk at lave knaphuller, og så ses vi igen, når vi skal lukke kroppen af, og når vi skal starte op på de her ærmer. Så næste video, der lukker jeg altså lige kroppen af og starter op på ærmerne.